Nu? Mm. Hej altså! Hej <laughs> sammen. Altså. En lille hilsen herfra Øhm, hvis jeg rammer 100 subscribers Så laver... 100 hvad? 100 subscribers Men <laughs> jeg kan ikke sige det! Subscribers, så så bestemmer I, øhm, hvad jeg skal lave i en video. Når jeg får 100 subscribers, så må I derude gerne være med til at bestemme en video. Hvis I skriver ned på den her kommentar, nogle forslag, nogle rigtig gode forslag, øhm, som I gerne vil se, så kan jeg vælge en af de forslag og bruge den til min video. Ej, ej. Du skal kigge ind i kameraet. En lille hilsen på mig. Hej, hej. Er der ikke noget, du vil sige til dem? Tusind tak for alle de abonnenter og søde kommentarer og øhm, visninger og likes. Det er jeg rigtig glad for. Øhm, og selvfølgelig, hvis jeg ikke gerne vil have at se på jeres kanal, så vil jeg rigtig gerne gå ind og tjekke jeres kanaler. Så jeg skal bare skrive, hvad I hedder og sådan noget, så skal jeg nok prøve at tjekke jeres kanal. Så hej, hej. Ej, kan vi ikke lige vise dem den fede ramme, jeg har lavet til dig? min søster har lavet sådan en ramme. det skal næsten se, hun. Som, som hun har lavet alle mulige søde billeder af, af os alle sammen. Det er det ikke bare fedt Laura? Jo. Og så står der nogle ting bagpå, men det er faktisk lidt privat, så det vil vi ikke læse Det Skal lige sådan Men hej hej. Ej, nu så du død ud i ansigtet igen. Nu prøver vi lige, hvor du ser uh, glad ud. Ej, hej, tak. Ej, Laura, nu er du død igen. Ej hej. <laughs> er det sådan, du vil se? Ja. Hej, hej. Så, Laura, du Ja, det er, er sådan, jeg ser ud. Ah, oh. Okay, Og du skal ikke redigere den. Du skal kun... Du skal kun... Ej, jeg skal ikke redigere lidt? Nej. Er du sikker? Nej, ja. Bare lidt. Okay, lidt. Bare så det ikke bliver helt underligt. Ja, okay, men jeg skal blive her, når du redigerer. Hvorfor? Fordi jeg vil gerne se. Kom nu. Hold nu op! Ej, Laura. Ikke mere. Nu er du sur Du, redigerer... Ej, du skal også lave en roomtour. Det gider se.